han er nede. Dans! Ken. Skal jeg danse? Jeg tror, du skal tage den derovre. Jeg slider så flot med sådan der. Jeg slider, så kommer op og hænge sådan der på turen nede, mand. Hvad laver du, mand? Det man kalder... Ja. Ja. Det var skønheden selv. Se en perker. Ej, for fuck! Han kommer fra den næste. Det er grimt her, Jan. Kør en yes. Med skøre lov om halalslagtning. Stop mobning! Never. Mobning er et meget, meget sjældent Ses! Mob, mob. Ses. Fuck dig. Og der har vi Freeghostene, der kører. Ej. Yes. Du kan tage det. Håber vi. Dammit, han har set os. Wow. Og så skal vi så se, hvad jeg laver. Skal se, hvad jeg laver? Det er et eller andet med filmen. What the fuck? Hvad skal jeg lave? Busted! Det er ikke min ven, der. Ja! Skal jeg danse? Jeg tror, du skal tage den derovre. Kør. Fyld den. Wow! Det er lige bare døde, mand. Det var det sidste, jeg filmer det der. Jeg er så god til at gøre det. Hvis du kan slippe, ville det være sejt. Ej, jeg skal nok, han kommer.